Han har bare drillet mig, siden jeg var helt lille. Det gør jeg nok. Han har fået min arm af, dengang jeg var helt lille. Og nu skal det være nok, ikke også, gutter? Jo, det skal det da. Ej, her er satme godt nok hyggeligt heroppe på skraldespanden. Og så ikke en udsigt. Jeg hygger mig fandme godt nok. Nej, hvem er det, der kommer der? Det er Dr. Evil. Han kommer og driller mig igen. Du er da godt nok en træls en, hva'? Du har nogle store fødder. Nej, nu går jeg min vej. Hej gutter. Hej Sirius. Hej. Hej, pingvin. Næk. Ja. Ved I hvad, nu har han bare drillet mig igen, ham der, Dr. Evil. Jeg får en idé. Tænk dig det samme som mig. Vi springer op i luften.